jeg kan sige så meget, at jeg står her med resultatet. Og jeg synes, vi skal starte med nummer 3. Nummer 3 i det års mesterskab er Dunlundbar med 197 stemmer. Nummer 2 med 205 stemmer er Central. Nummer 1 med 398 stemmer er Kysen. Det er gået rigtig godt. Der har været meget lækker mad, og jeg er virkelig mæt lige nu. Det er alt for meget shawarma. Det er gået helt fantastisk.